startede med, at de skulle på skibet. Hvad hed det skib? Havheksen. Hvem var der på det? Min søn. Helge. Det er lige vores far. Hvorfor er vores far der ikke? Jeres mor er der små rollinger. Nu vil jeg fortælle jer om en historie om min berømte søn, der rejste ud i verden og kom helt alene tilbage. Ja, lille mor. Det var måske ikke helt sådan, det skete. Nej, det hele startede med, at vi skulle på togt. Altså, dysten går ud på, at I skal helbrede død. Så, ja, kom on. Du skal ikke gå i publikum. Du skal Værsgo, det er lige så godt som i Allan smag til at overleve. Nej, nu skal jeg vise dig, hvordan det er. Gud vil sige det, der og give dit syn tilbage. Helbredelse. Jeg kan se. Og nu til markedet i Hedeby.